Hej YouTube. I dag er det Annette Gaming, og vi spiller bare noget. Vi bygger videre på sådan en tårn, jeg ved sådan bane. Det bliver til en by, og nogle af mine venner kommer med ind og spiller og så optager og sådan noget. Det bliver kun den ene etage her, jeg får bygget. Altså, hvis I gerne vil se flere sådan nogle videoer her, hvor jeg spiller med mine venner og sådan noget, så gerne subscribe eller skriv, om I vil have noget. Jeg har desværre også for nyligt blevet nødt til at blokere en fra kanalen, fordi at han skrev, at han skrev nogle andre ting om den, der havde liket min video. Og den video har allerede 2 likes. Men jeg synes, det var lidt synd for ham, som likede og bare blev bare fordi, at han ikke kan, at han kan lide mig, behøves der ikke være andre, der skal hate på ham, fordi han kan lide mig. Han kan lide, hvad de videoer, jeg laver. Så derfor synes jeg, at jeg burde blokere ham på kanalen. Ja. Altså, det her, det bliver nok en kæmpe by. Men lige nu har det taget 2 dage på at bygge de her tårne. Nej, det er ikke taget 2 dage. Jeg har bare ikke været inde og bygge så meget. Og der kommer nok også snart nogle FIFA 15 videoer ud, hvis jeg husker at lave nogle. Men jeg blev nødt til at starte af den i dag, fordi at, fordi at jeg kom til at logge ind med Facebook, men der var jeg allerede logget ind på en anden profil, så derfor blev jeg nødt til at logge af, når jeg slettede den, fordi jeg ikke kunne komme ind på den. Men ellers så havde jeg Manchester United, og jeg havde Manchester United skiltet til min klub, og så havde jeg Løje Vestbak til AB skiltet, og så havde jeg ham der, danskeren, som går i Manchester United, som er målmand og klub, og han er med i klubben Manchester United. Ham budte jeg på, og så fik jeg ham. Jeg budte på 2,1.000. Og ham fik jeg, og så har jeg også budt på, det var Manchester United skyld. Der budte jeg 4,2.000. Ja, men nu er det slettet. Og der vil nok også komme nogle survival games. Og hvis jeg finder nogle, der ligesom faction, hvis I ved en Minecraft PE faction server, hvor man bare skal kæmpe imod andre og bygge sin egen base, men vi ses. Det var alt for i dag. Subscribe, like, skriv i kommentaren, hvis I har lyst. Hej hej.